Yes, så jeg vil gerne snakke lidt om Japan-jordskælvet i 2011. Og det var for at bevise, at jeg er her og laver det. Yes, det fandt sted den 11. marts 2011 øst for Japan. Øst for øen Honshu her. Det er den store ø, lige stik øst for storbyen Sendai, som ligger lige her ud til kysten. Først vil jeg gerne snakke lidt om selve jordskælvet. Og for det så skal jeg lige bruge Google Earth her. Yes. Og her skal vi så lige finde jordskælvet. Og det er den store cirkel her. Grunden til, at det er så stor en cirkel, fordi det var så stort et jordskælv med en magnitude 9, som er et af de største jordskælv nogensinde målt. Og det fandt sted i en dybde af cirka mellem 0 og 33 km dybde, som man kan se ud fra tabellen her. Det var ved Japans østkyst, som sagt, hvor der er en destruktiv pladegrænse, som vi ser i form af den røde linje her. Og det er en rimelig voldsom destruktiv pladegrænse, der bevæger sig 92 mm om året. Og vi kan se her, hvor vi har en højdemåling helt fra det her punkt her til helt ind ved fastlandet. Så kan vi se hvor højt over eller under overfladen vi er. Og lige her på grænsen kommer vi helt ned på 7.500 kilometers dybde, lige ved den her pladegrænse, hvor vi her ser Stillehavspladen, som er pladen her øst, den subducerer, mens den eurasiske plade ligesom går over, og lige imellem så er der en hel masse gnidning og spænding, og det opbygger spænding, og når det så bliver udløst, kan det blive udløst i form af jordskælv. Og det var det gjorde her den 11. marts, i form af et rigtig, rigtig voldsomt jordskælv. Yes. Og så vil jeg snakke lidt om nogle af de konsekvenser, det her jordskælv havde. Mængden af døde var 28.000, hvilket selvfølgelig er utrolig højt dødstal, men i forhold til størrelsen af det her jordskælv, og i forhold til hvor mange der har været døde for meget mindre jordskælv rundt omkring i verden, er det faktisk en meget, meget lille tal. Hvis vi for eksempel kigger på jordskælvet i Haiti, som kun havde en magnitude 7, der døde der flere 100.000 af mennesker. Så det her meget mindre jordskælv døde der langt flere mennesker. Og hvorfor gjorde der det? Jamen det er blandt andet på grund af den her infrastruktur, som der er i Japan i forhold til Haiti. Den store dødsårsag i Haiti, det var fordi, at husene var så dårligt konstrueret, de kunne slet ikke holde til jordskælv, så tagene kollapsede, væggene, murene kollapsede og dræbte folk på den måde. Hvorimod i Japan, så når huse bliver de bygget til at kunne holde til jordskælv, til meget voldsom jordskælv. De bliver tømrere og bygplanlæggere og så videre bliver oplært og uddannet i at bygge bygninger og huse, som kan holde til det her jordskælv, fordi de ved, hvad man skal gøre, og de har pengene til at gøre det. Og det er et andet stort problem, Haiti stod overfor. Det var, hvor få penge de havde til det her. Japan har selvfølgelig en kæmpe høj BNP. Det var den 4. højeste i verden i 2011, hvor det fandt sted på cirka 6,2 billioner PPP dollars. Så de havde pengene til at bygge
en meget bedre infrastruktur. Oven i det, så har Japan også ufattelig stor erfaring over for jordskælv. Hvis vi går tilbage her og kigger, så alle de her, vi kan godt lukke den her, alle de her prikker, vi ser, det er jordskælv, der er målt. Og som vi kan se, er der virkelig mange. Hele langs den her pladegrænse er der utrolig mange. Og hvis vi så går over til Haiti, så kan vi se her, at der er langt færre. Der er selvfølgelig blevet målt nogen, men der er blevet, man kan jo tælle, hvor mange der er blevet målt. Der er blevet målt omkring 8-9 i Haiti, på Haiti. Så den tredje ting, som virkelig betyder noget, det er, hvor meget man forventer de her kæmpe jordskælv. Og Japan forventede simpelthen de her jordskælv. Så yes, det var lidt om det jordskælv her i Japan, og hvad konsekvenserne var for det, og hvad det var for et jordskælv.